Building Wood er jo den største trækonference i Danmark. Man skal deltage på Building Wood, fordi den grønne omstilling haster ekstremt meget lige nu. Og på den her Building Wood-konference, der kan vi blive klogere på træbyggeri, som jo er et af de grønne veje, vi kan gå. Og så er det jo en oplagt mulighed for at pleje og udvide sit faglige netværk. Og ikke mindst kan sådan en konference som Building Wood være grobund for nye partnerskaber, og det taler vi rigtig meget om nu som en vigtig driver i den grønne omstilling. Det er vigtigt med en konference som Building Wood, fordi vi står i en transition i det byggede miljø, hvor vi jo fokuserer utrolig meget på at reducere CO2. Og de målsætninger, vi står overfor, og de ambitioner, vi skal indfri, de er store. Så vi skal tænke helt anderledes. Vi skal bygge nogle andre materialer. Og et af de mest oplagte materialer at lære at bygge med er træ. På Building Wood kan man møde alle aktører fra hele værdikæden. Det er investorer, det er private og offentlige bygherrer, det er arkitekter og rådgivende ingeniører. Du kan møde entreprenører, du kan også møde materialeproducenter. Og så kan du møde kommunerne og brancheorganisationerne og styrelserne og politikerne, forventer jeg også, deltager. Og så uddannelsesinstitutionerne, som er jo rigtig vigtige, fordi det er fremtidens aktører, så det er super godt, at de også får den her viden med sig. På Building Wood, der kommer jeg til at tale om forskellige typer af træbyggerier, vi laver på nuværende tidspunkt. Jeg kommer til at fokusere rigtig meget på et projekt, som hedder Træ, som er et højhus på 80 meter, som bruger rigtig mange forskellige typer af træ. Både nyt konstruktionstræ, beklædningstræ, men også genbrugstræ i en ret stort omfang. Og det her med at kunne arbejde med de her ting i et meget komplekst byggeri, det glæder mig meget til at fortælle om.